Nu sidder jeg her med mit værktøj. Jeg deler det selvfølgelig med min makker 2 og 2. Jeg har min kniv her, og som I kan se, så har jeg barken her, og det vil jeg faktisk starte med at fjerne. Det er heller ikke helt lige, så her vil jeg gerne se, om jeg kan få det til at være så lige som hovedet muligt. Jeg bruger min bænk til at sætte mit træ ned i her, og det første, jeg vil bruge til at fjerne mit bark, det er min høvl. Høvlen består af en kniv herinde, sidder her, og 2 håndtag. Man kan tage fat i hver sin side, og det er vigtigt, at kniven vender ind mod sig selv. Og så gælder det om at trække, så man får sådan en rigtig fin spåne her. Det gælder om at få så lange spåner som overhovedet muligt. Så må man have lov til at fjerne sin bark. Og man skal lige huske at fjerne det her, ellers så sker der ikke en fis. Sådan der. Og det tænker jeg bare, det skal I bare i gang med. Det kan alle og enhver gøre. Bum. Sådan der. Som I kan se her, så kommer vi ned til noget lidt mørkt træ her. Og det er jo fordi, at under barken, der ligger træet, som er ved at danse og nyt. Det skal man lige ned og have fat i, så man også har fjernet det. Så man har alt det, som er det nye træ, eller det træ, som ikke har det, som ikke er blevet helt fast endnu. Det skal lige have fjernet, så jeg skal lige helt ned igen, hvor det er lyst igen. Når jeg så har gjort det, og den er blevet rigtig dejlig og lækker, så skal vi jo videre. Man må gerne have lov til at fortsætte, og så prøv at se, at man kan bruge høvlen her. Det må man gerne, så sætter man det bare ned i her, og begynder at høvle. Men ellers så kan man altså bruge sin kniv. Det er sådan, at den her dolk her er jo ikke så lang, men det gør heller ikke noget. Men man skal sørge for at bruge hele dolkens knivblad her. Det er nemlig sådan, at når man skærer med sin dolk, så er det jo vigtigt at tænke over, hvor har du dine hænder henne, når du skærer. Fordi hvis jeg har min tommeltot her, så skærer jeg direkte med en tommeltot. Så hænderne skal altid være bag ved kniven. Så hold så godt man kan om bag ved kniven. Så når man skærer, så er det vigtigt, at man sidder med spredte ben. Nu ved jeg godt, at nu skærer jeg ned den her plade her. Men normalt, så, hvis man sidder udad til, sidder man med spredte ben. Og så for ikke at skære ind i nogen, så er der den regel hernede, at man skal være minimum 1 meter fra kniven. Ikke den, der sidder med kniven, men dem, der går rundt om kniven. Og det er altså ens ansvar, at når der er en, der går forbi, at man lige siger, hey, pas på, jeg sidder og snitter. Og dem, der så går forbi, også er opmærksom på, hvem er lige, der sidder og snitter her. Så sørg for at vende indad mod din plads, så man ikke rammer ud i nogen, der går forbi. Det er også derfor, det er rigtig vigtigt, at man sidder ned, når man snitter. Jeg vil ikke se nogen, der går op og snitter. Men når vi så snitter her, har spredte ben, vi sørger for, at jeg kan ikke ramme nogen. Jeg kan ikke ramme mine fingre, fordi jeg er ligesom under eller bagved her. Så er der nogen, der har en tendens til at snitte sådan her. Og kan se, det er som om, at den tager ikke ordentligt fat her. Og det er altså fordi, jeg laver den bevægelse her, som bare hedder, jeg går bare lige ud. Jeg vil rigtig gerne have den bevægelse, der hedder, jeg går til højre. Eller hvis man er venstrehåndet, så hedder den, jeg går til venstre. Okay? Så hånden skal altså have fat, eller hånden, bladet her skal have fat herinde i midten, og så skal man trække det ud. Okay? Det vil sige, at man kan få nogle meget større stykker her, hvis hånden kører til siden. Jeg har så den her bevægelse her. Sådan der, i stedet for at man bare kører lige ud her. Det lykkes også fint nok, men man får altså ikke den helt effektive udfald af at gøre det. Det vil sige, ikke lige ud, men træk lige lidt til siden her. Og hele tiden kig på, hvor er min streg hen, har jeg styr på det. En anden teknik, når man snitter, det er at bruge tommeltotten. Sørg for, at hånden er bagved, jeg har spredte ben, jeg er klar til at snitte. Det er for eksempel, hvis man laver den her udrunding her, så kan man stille sig op på midten her, eller op på spidsen, og så kan man bruge tommelfingeren. Jeg lægger bare tommelfingeren oven på bladet her, og så skubber jeg ud over. Man kan også bare tage den. Husk at tage hånden til side her. Yes. Nu er der jo nogen, der har nogle knaster, altså nogle steder, hvor der har været en gren eller sådan noget. Der er det altså bare et spørgsmål om at bruge noget ordentlig kraft. Eller bruge den her høvl. Man kan jo sætte den her ned i, og så kan man lige køre ind mod sig selv. Må man også meget gerne. Jeg tænker faktisk, at det var det. Husk nu på, at når man snitter, så er det vigtigt at snitte et sted, hvor der ligesom, hvor der er en kant. Det er svært at snitte et sted, hvor der er fladt. Hvis man skulle snitte her, så sker der ikke rigtig noget. Men hvis man tager her på kanten,
Nu gør jeg det jo ikke, fordi så bliver kniven jo uskarp. Men lige snart der er en kant, så er det faktisk nemmere at snitte. Så kig efter, kan jeg ikke snitte, fordi der er fladt, eller er det en anden grund? Måske er det, fordi man snitter lige, eller måske man snitter skråt. Nu vil jeg ikke snakke mere, vi skal faktisk bare i gang. Men deles om sådan et sæt her. En høvl, en gammeldags kniv og en ny kniv. 2 og 2 sammen, de samme hold, som vi havde sidste gang. Man skal have tegnet på den her. Husk reglerne med at økse. Dem, der så kan starte med at økse, må gerne starte med det. Rigtig god fornøjelse. Jeg glæder mig helt vildt meget til at se, hvordan jeres knive bliver.